jeg tror, jeg kan ligesom mærke på dem, at nu skal vi sådan forældre mig til i gang. Vi har spillet nogle gode træningskampe, men vi har haft svært ved sådan ligesom at kunne blive ved med at have motivationen, når der ikke er point på spil. Det er sgu ikke sjovt. Vi får to skader, så jo, det var godt. Det havde været forfærdeligt at tabe, men vi kan også godt vinde. Vi kan komme foran 2-0, og så tror jeg, at den er død. Alt i alt, så er vi i gang. Det bliver en kamp, hvor vi skal ud og tage teten fra start af. Så ser vi, om vi kan sætte dem lidt under pres. Pause i efteråret, så jeg ikke spillede, og så var 10 kampe her i foråret uden at spille på toppen, så det er ved at være nogle måneder siden, jeg har haft skudt mål. Det kunne man også godt se i lørdags. Jamen, jeg var stolt af dem, at de virkelig fik arbejdet den der skamplet væk fra CB-kampen. Jeg synes, det var dejligt at se, at de kom godt ud. Det skal jeg selvfølgelig også rose de andre to i træningsteamet for at få dem godt op. We are live from Spania here in Nortimar, and Pinky said we should do a fun video, so here we are. Happy guys! We are really happy for this victory over Vibia. It means a lot to us, and we saw it on a video stream. Jeg tror jo, det bliver spændende. Det virker lidt til, at alle står alle i den her pulje, og Randers er jo slet ikke så suveræn, som vi egentlig har regnet med, de ville være. Så vi går derop for at få point. Ja, 95 minutter, og så se om vi kan få et par kontra, eller lige komme op og få lidt spil på deres halvdel en gang imellem, for at tage lidt tempo ud af kampen, så tror jeg, der er muligheder. Men ellers bliver det svært. God kraft. Tak. Er der en grund til, at du kun har én strømme på lige nu efter dagens kamp? Ja. Jeg bliver nødt til at tage min strømme bag. Det bliver simpelthen for brændt. Vi arbejder stenhårdt, spiller ikke alt for godt, men vi havde aftalt derinde, at det skulle være en arbejdssejr, og det blev det. Fuldstændig hektisk. Vi bliver presset fuldstændig bundt, og det viser vi sammen som hold nu. Vi er fucking klar til at vinde og følge. Vi gør alt for at vinde, og det lykkes i dag. Hvis vi skal tage dem, så er det hårdt defensiv, og så er de rigtig, rigtig stærke i omstillingen. Det skal vi passe meget på. Ja, hvordan skal I dirke op for den defensiv? Jeg tror, vi har lidt kaniner i ærmet. Vi laver lidt om på opstillingen, tror jeg. Come on!
Tjørring, det er altid, altid fantastisk opgør. Pinky, du har jo altid et eller andet lækkert at fyre af, og så er vi jo ligesom i gang, ikke? Knald på. Det må vi se til. God kamp. At komme i gang lidt hårdt også. Nu har jeg haft en forholdsvis lang pause og kun lige trænet i torsdags. Dejligt. Gode gutter at spille sammen. Hvordan synes du selv din præstation var det? Stabil, langt hen ad vejen. Fik ikke skabt så meget i første halvleg. Og skabt et par chancer i anden halvleg. Men det vigtigste er jo bare, at vi får scoret 2 mål. Så løber jeg frem, og så sidder jeg nærmere mig, og så tænker jeg, at det sparer mål. Sparer mål. Og følelserne er lige der? Jeg er rigtig glad. Jeg er rigtig glad. Det er fandme godt, det er det andenpladsen. Det er kæmpe førstepladsen. Vi er der. Lad os kalde det formiddags. Der møder jeg dig nede ved Anders Mosør, Fitness.dk. Kan du ikke lige kort gennemgå, hvad der sker dernede, og hvad der bliver sagt? Ej, skal bare kalde det morgen. For mig i hvert fald. Jeg skal ned og tage anklen op. Begge to ikke. Højre ankel. Skadet. Og der siger du til mig, at du syv på at score i dag. Så jeg må ikke give en omgang. Det er vel om helt trykket, er det? Tak. Jamen, der er bare nogle unge drenge på det hold, der bare ikke gider at tabe. Altså, man må bare sige Thomas Lauritsen og Mathias Morgenstjerne, det virkelig tager ved, og så er det dejligt at se, at P kommer ind fra bænken også, lige at klaske en enkelt ind. Ja, hvad sker der lige i den situation med Jonas P? Jamen altså, jeg siger til ham, nu er det venstre vingebakke, og så må du bare gøre alt for at komme til baglinjen, eller så er det ind i banen. Så skyder jeg den over i langt hjørne, så det er fandme i år. Det gjorde han så. Nej! Thomas! Come on, Thomas!
Ja, men den første, det er jo typisk mig. Du må baglinjer, og så sætte sandhjernet bagud, og så kommer kættet jo flyvende. Så det er jo fremragende. Ja, og bassen, det er jo... Hvor fanden var det, var? Jamen, jeg tror, du dribler lidt ind i feltet og sparker kort. Nå ja, ja, det var også typisk mig jo, ind i banen ned i kort. Yeah! Yeah! Tjøring på lørdag, det er en kamp, man gerne vil vinde. Hvordan sætter du det op til den kamp? Ja, man kan jo gerne gå og kigge lidt på tabellen. Altså, man er altid spændt. Det er klart, Tjøring det giver lidt det sidste, men fokus er nok mest på, hvordan CB-kampen klarer sig. Oh!
Thomas! Er det Thomas? Tag den med, tag den ordentligt. Helt alene! Helt alene! Må lige se, hvad der står med under dig, der er okay. Kom bare den. Åh, oh, det er koldt. Det der sker, det er, jeg kommer an med at sparke på i dag, mand. Hvad så? Effektiv fodbold, når det er allerbedst. Vi scorer på alt, hvad vi kan komme i nærheden af. Jeg har sjældent set så effektiv fodboldhold. Men vi spiller godt, vi spiller klogt. Ej, det er pissehammer fedt. Det er det største, jeg nogensinde har prøvet inden for fodbold. Det er rundt så stort. Hvad er det, der gør, I tager det i dag? Jamen, vi kommer bare ud med kæmpe tro på det hele, og virkelig bare ved, at vi alle sammen bare skal give os 100% og bare mose på. Og så får vi scoret nogle gode mål. Det er bedst i dag. Det er vi kæmper for hinanden i dag. Det er så fucking sindssygt. Fucking sindssygt! Sådan! Det er det vel. De går og rykker op. Er det så ikke det? Det rykker op der, hvad siger jeg? Skal du have en bajer nu? Ja, jeg skal have en bajer nu. Jeg skal tage Herning nu. Men i mangel af Kasper Knudsen, vil du sætte dig ned? Og hvordan synes du selv gør det? Hold kæft, siger du, gør det fremragende, mand! Har du en hilsen til Kasper Knudsen? Jeg skal bare komme hjem fra den lorte ferie. Jeg spiller noget vold, mand. Kraftede, mand! Så! Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, om det var for mange byture i starten. Og så falder lidt i ro, så... Så kom lidt i bedre form. Ej, jeg får lidt mere kynisme og ja, lidt medgang, så, ja, så fortsætter det jo egentlig. Du virker som en spiller, der lige pludselig får troen på sig selv. Ja. Er det rigtigt? Ja, ej, jeg har altid haft troen på mig selv, men altså, der var jo selv en lille knæk i selvtiden. Men, ja. Det skal vi selvfølgelig, når vi rykker op, så er det, vi har holdet til det. Men jeg synes faktisk, det er hele seniorafdelingens fortjeneste. Vi har gennem efterhånden mange år haft en seniorafdeling, der er virkelig velfungerende og stor seniorafdeling. Så det er jo egentlig ikke, for os som klub, er det ikke kun førsteholdets oprykning, det er hele seniorafdelingens. Undskyld, har I luftkisten? Ja, du skal holde kæft. Ja, du får den her lige ned i det. Jeg ligger, du får den her alligevel.
en Nyborg problem. Men ingen husker rigtig noget. Efter druk til klokken 6, ja, så er Fremad-drengene gået. Herning Fremad er min klub. Det vil som være rigtig længe. Få mig til at spille i IFS, det kan I fandme glemme. Åh, Fremad, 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 hvornår kommer det dag? Og IFS de kommer, så vi kan give dem slag sammen. Herning Fremad er min klub. Det har den været rigtig længe. Få mig til at spille i IFS, det kan jeg ikke fandme glemme. Og fremad, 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 så kom den dag, hvor IFS de kom, og vi gav dem slag sammen.